Nu har jeg fået pakket mine nye Tillandsia luftplanter ud, og jeg har glædet mig så meget til at vise jer dem. Jeg er især vild med den her. Den hedder Woodsy. Den minder mig om et eller andet fra Matrix eller Alien, tænker jeg. Og så har jeg fået en, som jeg allerede havde. Men nu har jeg endelig navnet på den, som er Ionantha rubra. Rigtig fin rød farve. Og den her er jeg især glad for. Den hedder Ionantha Mexico, og jeg har set på nettet, at den kan blive også ret lyserød ude i spidserne. Den her er så ikke så lyserød. Men det, som jeg synes er virkelig fedt ved dem her, er, at det er faktisk ikke kun én Tillandsia. Der er rigtig mange små baby Tillandsia. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Måske hvis jeg tager den lidt ud. Sådan der. At det er en hel masse små baby Tillandsia, der sidder i en klump sammen. Jeg ved ikke helt, hvordan man skal sælge dem her, men ja, det må jeg lige finde ud af. Og de her, de er også bare super fede, synes jeg. Dem har jeg faktisk ikke set før, så det er en ny en. Den hedder Brachycaulus multiflora, og jeg synes, den ligner lidt toppen på en ananas. Den er rigtig fin og også meget blød. Altså stilken er faktisk ret bløde og grønne i det. En grøn Tillandsia-art. Og her er så endnu en kending, som hedder Pseudo Bailey. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Men den har nogle rigtig, rigtig flotte, lange, snoede arme. Og meget sådan glat i det. Også rigtig fin. Og så har jeg den her. En sølvfarvet Tillandsia-type. Og sådan lidt nubret i overfladen. Den ligner rigtig meget den der første, jeg viste, Oxycana. Og den hedder så Ionantha Silver. En lille smule mindre end Oxycana. Men rigtig fin. Så er der endnu en kælling. Den hedder Filofolia. Og virkelig, virkelig flot og tæt i det. Nogle meget sådan tynde, trådlignende blade, den har. Og i det hele taget, så er jeg rigtig imponeret over størrelsen af de her nye Tillandsia, jeg har fået. Prøv at se en Filofolia, som jeg havde i forvejen. Og den er altså, ja, jeg vil sige i hvert fald dobbelt så stor. Meget positiv. Og her, den er virkelig sjov, synes jeg. Den hedder Jungia. Og den er meget aflang i det. Sådan lidt ligesom den der Pseudo Bailey. Bare ikke snoet. Den er meget sådan stiv i det. Altså, den er virkelig, virkelig sjov. Den stikker. Meget fin. Og så har jeg her endnu en kending. Og det er nok en af mine yndlingstillandsia. Virkelig smuk Caput Medusaen. Det var også den første pasningsvejledning, jeg fik skrevet. Det var for den her. Og den er bare så fin. Og snoet i bladene. Og sådan helt nubret i det. Og så har jeg den sidste her. Den ligner rigtig, rigtig meget Jungiaen, så jeg er lidt bange for at blande dem sammen. Den hedder så kun Jungifolia. Og det der folie, det betyder sikkert et eller andet, men de er nok i familie med hinanden. Så jeg kan ikke rigtig se forskel. Den er måske lidt mørkere nede ved bunden. Men ellers så ligner de virkelig meget hinanden, både i størrelse og form. Men det var det. Det var alle mine nye Tillandsia luftplanter. Og jeg glæder mig virkelig meget til at tage billeder af dem, og nogle rigtig flotte billeder, og skrive pasningsvejledninger til dem, og lægge op på min hjemmeside. Tak fordi I så med.